Det er Freddy Fej. Hallo? Hvem taler jeg med? Det er Freddy. Goddag, Freddy. Goddag, Kai. Hvad er det med dig her? Hvad fanden laver du endnu? Jamen, det gør du også med her. Ja, det gør jeg da. Ja, jeg skulle da bare lige høre. Jeg skulle bare lige høre, Mikkel Bær. Du skulle bare lige høre hvad? Om du ikke er smart? Jo, ja. Det er skidesmart. Ja, du kan selv være skidesmart. Hvad går du laver? Hvad laver du? Jamen, jeg skulle bare høre, hvordan det gik. Det kunne da være at have en bar til den der Kai. Hvad for noget? Jamen, det kunne også være, så. Har du ikke det, da? Jo, det er meget varmt, det der. Meget varmt? Ja. Det var sgu ikke det, jeg sagde. Nej, det ved jeg sgu ikke godt. Jamen, jeg skulle bare have det bar. Ja, det må du gøre, den der. Er du sikker? Ja, du spørg min røv, den er bare, ikke også? Ligger du med bare røv nu, da? Jeg er lige kommet hjem på golfbanen. Jeg har spillet golf i formiddag. Hvad er det til blads? Ja, uden bold. Kunne det snæve, far Kai? Ja, det er fem længe, som jeg har hørt noget til dig. Jamen ikke det her bare? Ja, det synes jeg også, det er bare. Hvad kan det? Ja. Er du ikke det? Har du også snæve det her, far Kai? Ja, jo, ja. Hvornår har du sidst haft det? Ja, det er i år. Hvad havde du der? Ja, det havde jeg røven bare. Jeg vil fandme ikke høre om din bare røv. Jeg tror, det du spurgte om. Nej. Hvordan kunne du tro det? Ja. Du er da fri nu, har du ikke det? Nej, jeg er på arbejde endnu. Nej, nu? Ja. Men jeg tror, du skal ned i bladet. Og det havde jeg forventet, du kunne have med det her kalær. Ja, det har jeg også. Hvad har du? Det har jeg gjort. Hvad har du gjort? Det vil sige, ja. Ej, du er fandme træls at lave sort snak, men du hopper ikke ordentligt på den. Det havde jeg... Jo, jeg gør sgu da. Ej, kunne gøre du nej? Jeg er da med på vognen, og jeg siger, det ved du godt. Ja, det er fint nok. Jamen, jeg skulle bare høre, hvordan det gik, Kaja, så... Jeg tænkte, jeg undrer mig... Jeg har hørt en ski fra lang tid, i hvert fald fra dig, ja. Nå, jamen det er jo fordi, jamen det her, du skal lige være klar over, Kai, at, hvad hedder det her, det kommer jo i radioen i morgen, det vi sidder og laver nu. Det gør det. Ja, men det gør vel ingenting. Nej, det må du sgu gerne. Ja, men du må satan bare passe på, du må ikke sige noget, som du ikke vil have i radio. Jo. Nej, slet ikke. Nej. Det vil sige, du optager det nu. Ja. Nå, for helvede da. Ja, men vi skulle da bare lige høre, hvordan det gik jo. Jo, det ville du også. Jamen, det kommer ikke i radioen, så. Jo, det her, det kommer i radioen, hvordan det går. Jamen, jeg har det godt. Jamen, det var dejligt at høre, Kai. Ja, det er godt. Det, har du været ude at rejse, eller hvad? Jeg har så travlt min have, og den passer jeg fint, og jeg spiller golf for anden dag, og... Nå. Jeg har så ikke tid til at komme over til dig engang. Ja, det bliver du sgu nødt til. Ja, det er en gang, men en gang skal det lige... Ja, Kai, det bliver du. Ja. Jamen, vi skulle bare, skulle da vide, om du har været ude at rejse, eller et eller andet, jo. Nej, det har jeg sgu ikke. Nå. Nej, jeg bruger købe noget gift til dig. Du skal fandme da ikke forgifte mig. Jo, du sagde da, du mangler noget gift til din kose, din pladser. Ja, jamen, det er også rigtigt, ja. Ja, jeg har købt 20 liter til dig, det koster 1200 kroner. Nu må du fandme holde op. Hvad fanden skal jeg med 20 liter? Du kan da bruge 20 liter, det koster 1200 kroner, sagde du ikke det? Jo, men så skulle jeg jo dele med naboer. Ja, skim med det. Det sagde du i radioen i morgen. Jamen, det er jo rigtig, Kai. Men jeg skal da ud... Jeg har rundt og spørger ellers der. Og så fandt du 20 liter til 1200. Ja. Det er sæt. Ude på Brøen Evers. Er det rigtigt? Ja. Hold kæft. Hvad bruger du hjemme i din have, Kai? Hvad? Jamen, det er ingen ukrudt der. Er der ingen ukrudt? Nej, slet ikke. Det er så fint. Jamen, hvad gør du for at holde ukrudt væk? Jeg lægger ned på min knæ. Ukrudt. Så tager jeg det op med en... Det passer fandme ikke. Nej, det passer ikke. Nå, det er jo godt at høre, du er i live, Kai, for sagde. Jamen, det er jeg i hvert fald, ja. Og det er du også, jo. Ja, absolut, ja. Da. Jamen, så vil jeg ikke forstyrre mere nu, Kai. Jeg gør det sgu da heller ikke. Jeg ser bare her på fjernsyn, for jeg er lige kommet hjem. Ja. Jamen, ja, jeg tænkte, det måtte fandme en eller anden fjol, som ringer til mig. Ja, hvad ser du i fjernsyn nu? Ja. Hvad ser du nu? Jamen, det er
Ja, det er sådan nogle papegøjer. Papegøjer? Ja, jeg tror ikke nok. Eller kaniner. Jeg kan ikke se forskel. Ej, nu må du satme holde op. Her er du da ved at være gammel, hvis du ikke kan se forskel på en kanin og en papegøje. Kaj for satme. Ej, hold da op. Har du det godt, da? Jamen, det har jeg, Kaj. Det er godt. Og ja, ja. Var det en kære kone? Har hun også godt? Oh, ja, hun nyder det. Nå, hun nyder det bare, hun bliver fri for dig, ikke også? Nej, for satme. Hun er satme så brun som nære lige nu. Det ved jeg godt, man ikke må sige, men ja. Hvad koster det, at blive at kigge på hende? Koster det noget? Nej, det er det gratis, Kaj. Du er altid velkommen. Ja. Hun har meget lidt tøj på lige pt. Har hun det? Ja, det. Har hun sløjfe på ned i katten? Hun har lige så lidt på, som den der oppe i håndvaskeren. Ja, det var smart. Ja, det kan du fandme tro. Kunne hun passe de små bukser, jeg købte derinde? Ja, de sad perfekt. Måske vi lige skal fortælle, at det var sådan nogle kæmpe store... Jamen, jeg har faktisk aldrig set så store mamelukker før. Ja, jeg købte fandme rundt i hele Sønderjylland for at finde dem, det kan jeg godt sige dig. Ja, det tror jeg gerne. De har aldrig set så store før. Nej, det er jo smart, men de var vasket, de lugte ikke, eller noget, jeg gjorde det. Nej, det tror jeg, jeg har ikke lugtet til dem. Men BH'en, den var nok for lille, var den ikke? Jo, det var den faktisk, Kaj. Ja. Nå, Kaj. Nej, det må du ikke sige, det er... Nej, for satan, jeg siger ingenting. Nej. Kaj, jeg er løbet igen. Jeg vil bare lige høre, hvordan det gik. Jeg ringer en anden dag. Ja, jamen så, ved du hvad, så en anden dag... Så skal du bede Rasmus om at gå i gården med din telefon, hans telefon, og ringe mig op. Nå, hvad da? Jo, men altså, det kan jeg ikke være bekendt at sige til dig. Nå, nej. Det er noget, jeg siger til ham, så kan jeg fortælle det bagefter. Det er i orden, Kaj. Ved du hvad, jeg får ham til at ringe dig op. Ja, det skal du bare gøre. Det er i orden, Kaj. Ha' det godt. Tak for det, du ikke. Ja, tak fordi du tog den. Og så bør også en aldrig sige, hvorfor den er nærmest. Hold om det. Ja, det kan du tro. Det kan du tænke, at han finder op. Åh, så tager du. Tak for i dag. Ja, moin.